Hej med dig. Jeg har trukket nogle tarotkort til dig i dag. Jeg håber, du kan bruge. Det første kort, jeg har trukket, det er styrken. Og styrken handler om at det kan man kan sige, få sin vilje eller vise magt ved at være rolig og afslappet. Altså en form for indre styrke og ro. Så har jeg trukket eneboeren. Og eneboeren handler om at søge ind i dig selv og finde svar på de spørgsmål, du har, eller de situationer, du står i. Så det her, det handler om, at de svar, de er inde i dig. Og dem finder du simpelthen ved at søge noget alenetid. Så skal de nok komme til dig. Så har jeg trykket 7 sværd. Og 7 sværd, det kan handle om, altså det kan være noget snyd, man bliver enten selv, hvis man selv er den, der snyder, eller man kan blive snydt. Men det kan også handle om bare at slippe for let afsted med tingene, ikke gøre tingene ordentligt. Og så har jeg trukket tårnet. Og tårnet, det er nok det kort, jeg er mindst vild med, men det er sjældent så alvorligt, som det ser ud. Tårnet, det handler egentlig om nogle indsigter, man får. Nogle pludselige indsigter. Ja, man kan sige, det man egentlig troede, kan lige pludselig blive vendt op og ned. Og det handler også om at bygge tingene ordentligt op fra bunden af. Så det, der falder til jorden her med tårnet, det er egentlig, man kan sige, nogle illusioner, man har skabt sig, som falder til jorden. Det er jo ikke noget fysisk, kan man sige, i den forstand. Det er nogle, simpelthen nogle illusioner, man skal give slip på. Og så skal man have bygget ordentligt op fra start af. Så det kan selvfølgelig være lidt kaotisk og træls, men min egen oplevelse af tårnet, det er, at altså det kan også være nogle, det kan være mindre, eller det kan være større oplevelser. Det behøver ikke at være hele verden, der vælter her med tårnet, så det skal vi nok komme igennem. Ha' en god aften. Hej hej.